koncerter, hvis du ikke kan, at det var det, vi kalder standkoncerter. Og det vil sige sådan lidt kortere koncerter, hvor vi stod op og spillede. Og af praktiske årsager, så var det heller ikke muligt for os at have vores powerpoint, trommesæt og så videre med på den kulturen derovre. Altså de der instrumenter, som typisk er nødvendigt, når vi spiller lidt større koncerter. Besøget i Canada, det var vejen gang den 6. rejse dertil. Første gang var i 1978. Og der er mange, der har spurgt, hvorfor det lige er Calgary og Canada, som vi så gerne vil besøge. Men for os som guide, så må vi bare sige, at der findes ikke noget mere fantastisk sted at rejse hen. Canada er et fantastisk flot og storslået land. Kanadierne er utrolig gæstfri og venlige. Og som en guide som os, så er der nok ikke noget bedre arrangement at deltage i en Calgary-stampede. Jeg er også ret sikker på, at de fleste af de næsten 400 drenge, vi den morgen har haft med på turen til Canada, de må nok ikke komme derover, hvis ikke de var kommet i gang. Det er ikke sådan et sted, man bare lige tager hen. Men den 1. juli i sommeren, det var dagen, hvor i alle 69 drenge og ledere tog fra Billund Lufthavn på den godt 7.000 km og 2 uger lange rejse. Og vi skal i gang med musikken nu. Det næste nummer, vi skal spille, det er stykket Somewhere Over the Rainbow fra musical Trollmanden fra Odds. Det var Judy Garland, som helt tilbage i 1939 gjorde det her nummer verdenskendt. Og siden der er utallige kunstnere, der har fortolket sangen. Det har vi også gjort. Og det arrangement, vi skal spille, det er nemlig lavet specielt til Weingarten af vores engelske tattoo-instruktør, Kevin George, som arrangerede for os, at vi skulle bruge det til tattoo for et par år siden. Efter det nummer, så følger så et andet kendt musical-nummer, det er 76 Trombones. Det er skrevet af amerikaneren Meredith Wilson, og det er fra, det stammer fra en musical, der hedder The Music Man, fra 1957. Det handler om handlingen i musicalen, det er den udspiller sig i en lille by i USA, hvor der kommer en fange til byen. Han udgiver sig for at være en dygtig musiker, og han lover at etablere en stor drengegarde i byen med 76 trækpersoner. Hvor han til gengæld får en masse penge for at få det her op at stå og for at sælge instrumenter i form til vælgerne. Det viser sig hurtigt, at han er en stor svindler, og musicalen er nærmest en moderne udgave af Kejserens Nye Klæder. Der er nok ikke så mange, der kender sig med musical, men det er jo ikke så kendt i Danmark. Men i hvert fald kender de fleste det her stykke 76 Trombones, som til gengæld blev rigtig kendt i hver orkester og amerikansk showband af respekt for sig selv. Har vi garanteret spillet det her stykke på et eller andet tidspunkt. Vi har ikke helt 76 tromboner, men de tre vi har over, de gør det til fulde ud for de 76. God fornøjelse og velkommen. Thank you.
Albertslund er regeringsbyen i staten Alberta. Og her skulle vi bo på universitetet nogle dage. I øvrigt sammen med en del kanaler, der var evakueret dertil. I husker måske, at der var nogle store skovbrænde i Canada. Det var lige lidt nord for Edmonton. Så der har man evakueret mange af beboerne derfra til universitetet. De første dage, dem brugte vi på at omstille os til kanadisk tid og på at øve os på programmet her fra turen. Noget af det, drengene helt sikkert husker fra Edmonton, det var et besøg i noget, der hedder West Edmonton Mall. Da det blev bygget, der var det verdens største indkøbscenter. Alt er jo større i Canada, kan jeg sige. Og det er stadigvæk det største indkøbscenter i Nordamerika. Nu skal I holde fast. Og så kan I lige sammenligne lidt med Koldings Storcenter. Der er 800 butikker, 110 restauranter, verdens største indendørs forlystelsespark, verdens største indendørs badeland, verdens største indendørs sø med en stor ubåd, 26 biografer, skøjtebane og meget mere. Her fik drengene lov til en enkelt dag at slå sig løs. Jeg vil bare sige, at jeg er glad for, at det ikke er en pigegarde i rejsen, så får jeg lidt for at komme hjem endnu. Det er lidt nemmere med drengene, fordi det var fedt butikkerne, de brugte tid på. Mange kanadier, de er skotsk oprindelse. Og det er blandt andet årsagen til, at man i Canada har en del sikkerhedsorkester. I byen Calgary, der er både politiorkester og brandværnsorkester, og det er sikkerhedsorkester faktisk. Og Calgary, som var vores egentlige mål for turen, det kommer vi til senere, har også haft stor skotsk indflydelse. Blandt andet så var det en skotsk oberst fra den kanadiske hær ved navn James MacLeod, som i 1875 blev sendt til området. Der var jo ikke noget på det tidspunkt, ingen by overhovedet, men der var kun en præger, en viser nok som en indianer. Og han blev sendt dertil for at beskytte whiskyhandlerne og pelshandlerne mod indianerne. Der var blevet sådan et ballade i området. Efterhånden så opstod det et bebyggelse, og MacLeod han kaldte stedet for Calgary. Efter en by i Skotland med samme navn. Og på en skotsk dialekt, der betyder Calgary faktisk klart rindende vand. Og Calgary ligger lige på to floder krydser hinanden, så det var jo helt oplagt. Derfor så vil vi spille to numre nu, som har lidt med det skotske og engelske at gøre. Først så er det Amazing Grace, en traditionel skotsk folkemelodi. Og derefter følger så en rigtig festlig march, som er tilegnet et kendt slot i det nordlige England, ikke så langt fra grænsen til Skotland, nemlig Barnard Castle. Thank you.
første omgang ind i Rocky Mountains bjergkæde. På vej dertil, der skulle vi lige gøre hold i en lille isoleret, rigtig typisk kanadisk landsby med navn Dixon. For, for mange år tilbage, der udregnede rigtig mange danskere til Canada, og mange af dem slog sig ned i det her område som landmænd. Og byen den har sådan med tiden fået ret dansk præget, er blevet ret dansk præget samfund. Og for nogle år siden, der åbnede man et dansk museum i byen, som jo blev indviet af Brønd Margrethe. Det var oplagt, at vi lige skulle gøre hold i den her by og underholde på museet. Og da vi nåede frem, der var der fyldt med, med mennesker på, på plænen. Mange af dem med danske rødder. Mange havde kørt 100 km for at løbe garden fra Danmark. Og vi stod der midt på plænen og ved museet. Spillede en rigtig fin koncert. Ved siden af os var der en sø med en kopi af den lille havfrue. Dannebrog var også hejst, så man skulle næsten tro, at vi var i Danmark. Ligesom vi var færdige, så brød et enormt tordenvejr. Alt er stadig kan. Enormt tordenvejr løs. Og meget passende, så kunne vi trække i ly og nyde et stort dansk kaffebord og is og hvad der ellers hører til. Et af de numre, vi spillede rigtig meget i Canada, når vi vidste, at der var danskere og publikum, det var I Danmark er jeg født, hvor H.C. Andersen har skrevet teksten. Og for et par år siden, der blev den prøvet til den mest populære danske sang nogensinde, faktisk. Jeg tror, der er lavet 4 melodier til den gennem tiden, og den, vi skal spille, det er en melodi, lavet af Sebastian. Den skrev han i 1995 til hans musical, Hans Christian Andersen. En rigtig flot melodi, som er både anderledes, men som også i slutningen lægger sig meget op af den kendte melodi. Inden vi spiller den, så skal vi lige have et af de numre, som nok er virkelig mest populære hos publikum i Canada, nemlig et rytmisk nummer, der hedder Rubin Around. Og det var med til at understrege den her variation, vi rigtig gerne vil vise i vores repertoire. Efter de 2 numre, så holder vi en kort pause på 20 minutter, så skulle der være god tid til at få lidt kaffe og en masse dage hernede bagved. 20 minutters pause holder vi. God fornøjelse med de næste 2 numre, og så på gensyn efter pausen. Thank you.
Velkommen tilbage. Tak fordi I blev her. Vi begyndte anden afdeling med Dronning Ingrids Hørmars, som er den anden af de store kongemarser, vi har på programmet i dag. Og ligesom Kong Frederik IX's Hørmars, som vi startede med i dag, så er den her mars skrevet af Carl Nielsen. Og Carl Nielsen, han var oprindelig trompetist, og som 21-årig begyndte han i den kongelige livgardes musikkorps. Her blev han så dirigent i 1946, og var det helt indtil sin død i 61. Inden pausen, der var vi på vores rejse nået til byen Dixon med det danske museum. Og herfra, der fortsatte vi så turen ind i bjergene, hvor vi skulle bo de næste dage. Først og fremmest, så skulle vi rundt og se den fantastiske natur, der er. Det finder man ikke med til nogen andre steder i verden. Og det blev til besøg ved den verdensberømte sø, Lake Louise, i byen Banff og mange andre kendte steder. Og vi havde nogle helt utroligt dejlige dage i området. Det eneste, vi lige manglede, det var at se nogle bjørne, som der ellers er rigtig mange af. Nu er ikke for at gøre drengene i sunden, men det er sådan, at jeg blev jo i Canada, da familien var taget hjem, og jeg kørte med vagten i samme vej, som vi jo kørt med garden, og i løbet af 2-3 dage, der så vi lige bjørne. Så der er nogle. Ja, det næste stykke, vi vil spille, det er et nyere nummer. Det hedder Is It Lovely, og er skrevet af den amerikanske sangskriver Stevie Wonder. Et rigtig kendt nummer, som er godt arrangeret for harmoniorkester her, hvor vi hører melodien i flere forskellige genrer. De fleste af jer kender sikkert Stevie Wonder. Han er en stor, sort mand og blind i øvrigt. Og jeg læste, at han var forbyggende og spurgt om, hvad han synes om, at John Ford blev valgt som præsident i USA. Hvor til han så svarede, at vælge Trump til præsident, det er jo det samme som at sætte ham til at køre bil. Og efter det stykke, så vi spille en rigtig god gammel amerikansk klassiker, nemlig In the Mood, skrevet af den amerikanske musiker, Glenn Miller. Han skrev en masse god swingmusik, indtil han styrte ned med sit fly og sit orkester under 2. verdenskrig. Det havde vi med på programmet, fordi Weingarten med tiden er nok blevet kendt for at spille lidt musik i Canada. Så det havde vi selvfølgelig også med. Så god fornøjelse først med Essence You Lovely og bagefter In the Mood. Thank you.
videre med rejsen. Og efter nogle fantastiske dage, som sagt, i Rocky Mountains, så tog vi hold på den sidste del af turen. Og det, der egentlig var vores mål med rejsen, nemlig byen Calgary, med de mange danske havde, og hvor vi skulle deltage i Calgary Stampede, som er et stort rodeo, hvor rigtige kopper og rigtige kopper været rundt på vilde heste og tyre. Noget, der foregår 10 dage hver år i juli måned, og der kommer tusindvis af turister til Calgary. Alle går rundt, klædt i cowboyhatte og cowboystøvler, så det er nøjagtigt som at lande ned midt i en cowboyfilm. Byen Calgary er en fantastisk flot, dejlig by. Menneskerne er utroligt flinke og gæstfri, og Calgary har flere gange været på top 10-listen over de bedste byer i verden at bo i. Faktisk så blev det kåret som nummer 5 i 2016. Og det forstår man godt, når man har været der. Det er lidt sjovt at tænke på, at Calgary blev grundlagt i 1875, som jeg havde før, hvor ham her, McLeod, han blev sendt til området for at holde lidt styr på indianerne og pelshandlerne. Hvis man skal sammenligne lidt med, hvordan de var herhjemme, så skete der det, at i 1875, der byggede Vejen Brugsforening nye lokaler lige over for stationen her i Vejen. Og der var omkring 550 indbyggere i Vejen. Altså betydeligt flere, end der var i Calgary på det tidspunkt. Senere så kom den transkanadiske jernbane til Calgary, og senere igen fandt man olie, og det gjorde byen den også utrolig hurtig. Og den er stadigvæk en af de hurtigst voksende byer i Canada. Og i dag bor der næsten 1,4 millioner. Så kniber det lidt på vejen og følge med, selvom vi også har rørt med egen støtte, så kniber det altså lidt. Som jeg fortalte tidligere, så er Calgary omkring en meget skotsk præg, og derfor kan vi nu spille en skotsk inspireret melodi, Highland Cathedral. Der kan man næsten fornemme at høre sælgepigerne lidt i baggrunden. Det var ikke så rart, så har vi en undskyldning til det. Og efter den, så vil vi spille den sidste store kongemars i dag, og det er selvfølgelig Dronning Margrethe den andens parademars. Det er Arne Ole Stein, der skrev den mars til konferencen 1979, hvor han skulle have fundet en ny mars til dronningen. Arne Ole Stein, han spillede selv klarinet i den kongelige livgarde i hele 35 år faktisk, og han er kendt af, vi havde i mange gange for nogle år siden en tattoo-instruktør, Kalle Andreasen, som er major, den kongelige livgarde, der har været chef for Vagtkompagniet i rigtig mange år. Han kendte selvfølgelig Arne Ole Stein rigtig godt, og han fortalte mig en historie om det, at omkring Arne Ole Stein, han var kendt for at være helt uhyggelig præcis, altså helt overdrevet præcis. Det var sådan, at når livgarden skulle starte en daglig tur fra Goddersgade og til Amalienborg, så Arne Ole Stein, han trådte faktisk ind i korset præcis som de begyndte at gå med fuld musik dernede. Og som han sagde, at komme 2 minutter for tidligt, det var ikke at komme til tid. Det var jo kunne være ret. Så nu skal jeg altså høre først Highland Cathedral, og derefter Dronning Margrethe den andens parademars. Og hvis man lytter rigtig godt efter Dronning Margrethe den andens parademars, så vil man kunne høre både Livgardens signal og brudstykker i Danmark. Thank you.
det, som drengene de i hvert fald blev klar over på turen, det var alt for større i Canada. Jeg tror, det skyldes, at det er verdens anden største land, og så er der bare mange andre ting, der følger med. Vejene er større, bilerne er større, garderkorpsen er større og så videre. På de første ture, vi havde med garden til Canada, der var drengene indkvarteret privat. Og jeg kan huske en episode fra en af de første ture, fra den allerførste, hvor en af de yngste drenge, der havde indkvarteret privat, der, han kom hen, da vi skulle samles næste morgen. Han var helt stor i hovedet, fordi han var ude, og den her familie, han boede, var ude og køre i deres kæmpe store bil. Og de boede i et kæmpe stort hus med 3 eller 4 badeværelser. Til morgen havde drengene fået en yoghurt. Og derhjemme der var de åbenbart vant til at spise noget med teskeer, men herovre der havde de fået en. Der var bændet op med spiseskeer, så han kom også og sagde, selv teskeer er jo større her. Ja. Og vi havde også i Calgary en helt utrolig dag nu, og inden vi så os om, så var det tid til at rejse hjem igen. Og som det jo så ofte er, så flyver tiden afsted, når man er i godt selskab, ligesom her i eftermiddag. Og vi kom hjem de her godt 14 dage efter, og udover det med at have en rigtig god tur, så det allervigtigste for os, det er jo, at vi har vores drenge med hjem igen i god behold. Det kunne vi også den her gang, og det synes jeg faktisk er lidt imponerende, selvfølgelig. Alene det, at det er en flok knægte, men også at vi nu 63 år har rejst i det meste af verden flere gange om året, og altid har haft vores drenge sikkert med hjem, og det er vi selvfølgelig taknemmelige for. Så er vi allerede nået til det sidste nummer i koncerten i dag. I bortset fra ekstra nummer, det ved man bare aldrig. Og det er et flot stykke, der hedder Aften, som er komponeret af Mathias Berg. Som jeg sagde til at begynde med, så var det især det her varieret og alsidige program, vi spillede i Canada, som de rigtig godt kunne lide. Og endda så meget, at arrangørerne i Calgary, de er gået i gang med at skaffe penge til at finansiere et nyt besøg af Vejngarden, så snart som overhovedet muligt. Det er selvfølgelig noget, vi ser rigtig meget frem til. Jeg tror også på, at det nok skal lykkes for dem. Når koncerten i dag er slut, så er det næste store punkt på programmet for os, det er DM for Garder. Og jeg håber, at vi alle sammen lige ses igen her i det her område om præcis 4 måneder. Det hele kommer til at foregå her i Vejen Idrætscenter og hernede i Vejen By. Der kommer stadig mellem 33-35 bygarder til Vejen i de dage, DM foregår. Så byen bliver fyldt med musik, uniformer og garder. Det er første gang, at en by får lov til at arrangere at DM er der for anden gang. Vi var det sidst i 2003. Og det var et arrangement, som fyldte rigtig meget i Vejen. Og der var en helt utrolig opbakning til arrangementet. Også for os, for Vejengarden, var det et helt specielt arrangement, som vi altid vil huske, som var særligt. Det håber vi også, vi kommer at se i år. Og derfor håber vi så at se jer igen her til DM. Drengene, de får brug for alt den støtte og opbakning, de kan få, når de skal til at kæmpe om det er DM-titlen. Så vil jeg bare sige tak, fordi I vil bruge et par timer her i selskabet, og også i eftermiddag. Tak til Støtteforeningen, som gjorde det muligt for drengene at tage på den her rejse til Canada. Uden den kæmpe indsats, der blev ydet her med at skaffe penge på alle mulige måder, så var turen aldrig løbet sådan noget. Så har vi spillet sidste år, som sagt. Aften af Mathias Berg. Tak. Thank you.
I alle vores koncerter i Canada, der slutter vi med at spille det første kanadiske og så den danske nationalmelodi. Det vil vi også gøre i dag. Og især hos de der danske kanaler, der var jo ikke, hvis ikke de var begyndt over at store spille, så gør de i hvert fald her den kanadiske og danske nationalmelodi. Og det er Canada kan i år, i 2017, fejre 150 år som nation, og det vil vi fejre over hele året, men selvfølgelig specielt den 1. juli, som er deres nationaldag. Endnu en gang tak, fordi I kom.